Velkommen til Bogsnak. Mit navn det er Marina Aagaard. Jeg er Master of Fitness and Exercise fra Syddansk Universitet, og så har jeg beskæftiget mig med alle former for fitness og træning i de sidste 30 år. Bogsnak er små 15 minutter omkring en fagbog. I dag handler det om titlen Spinning, Biking og Cycling. Første udgaven så sådan ud. Senere kom der en anden udgave, og som det ses af undertitlen Indendørs holdcykling i teori og praksis. Og senest samme bog med let opdateret udseende og let opdateret indhold. Og indholdet er selvfølgelig alt omkring spænding. Og lidt specielt i den her bog, den kommer lidt videre omkring end nogle af de andre internationale titler. Bogen hedder som sagt Spinning, Biking og Cycling, og det var en dengang meget ny træningsform. Jeg er ellers stolt over normalt, at jeg kan spotte trends inden for fitness, men dengang, da jeg første gang så holdcykling, hvor man sad fast på en cykel og cyklede indendørs, der må jeg sige, der forventede jeg mig ikke det store. Jeg så det på en stor kongres i USA, og var selv så heldig at være med til en prøvetime af opfinderen Jonathan Goldberg, eller Johnny G, som han blev kaldt, som opfandt det originale spinning-koncept. Han var elitecykelrytter og forberedte sig til Race Across America, en mange tusind kilometers cykeltur tværs over USA, og han undersøgte, hvad kan man gøre for at holde sig i form, blandt andet i vintersæsonen. Så udviklede han det her koncept, og der gik ikke ret lang tid før han havde udviklet det og præsenteret det i sit eget center og andre center i Los Angeles, før det blev grebet af fitnessprofessionelle både i USA og derefter bredt ud over hele verden. Det var heller ikke ret lang tid inden det kom til USA, hvor danske cykelryttere og fitnessentusiaster, de tog det på programmet. Så rent faktisk, så udviklede Johnny G den første spinningcykel, som først hed Spinner, men så blev den senere videreudviklet af firmaet, der hed Swinn. Herhjemme udviklede danske cykelryttere først den, der hed Fitnessbike, og senere Bodybike, som også er en af verdens mest populære cykler. Det er sådan, at dengang jeg startede med at skrive den her bog, så var det fordi, at der var et behov. Dengang var der ikke ret stor viden omkring, hvad spinning eller indendørs holdcykling er for noget, og cyklerne de var rimelig primitive. Dengang var der ingen elektronik, det var ren bremse og hastighed, der afgør, hvor intens man arbejdede. Der var heller ingen uddannelse på det tidspunkt, og kun ganske få centre i Danmark. Men det udviklede sig selvfølgelig eksplosivt, så derfor mente jeg, der var et behov for en bog, der forklarede lidt omkring, hvad er det her for noget? Hvad gør man egentlig, når man skal udvikle sådan en cykelsal? Hvad er det, man skal overveje? Og selvfølgelig også, hvordan er cykelteknik i det hele taget? Og hvad er det for nogle programmer og holdopbygninger, der skal til? Så det var lidt om, hvorfor jeg havde for det første været på nogle kurser i USA. Der var Reebok Studio Cycling, der var Kaiser Indoor Cycling, og herhjemme begyndte der at blive præsenteret en lille bitte smule, blandt andet Henrik Witten, på sådan nogle hjemmebyggede cykler. Men ellers var der ikke rigtig så meget, så inspirationen kom egentlig derfra fra forskellige kilder. Så jeg lever lidt omkring, hvorfor bogen blev lavet. Da den så skulle skrives, så fandt jeg også inspiration i, at på det tidspunkt allerede ret hurtigt, kunne jeg godt se, at det var alligevel et ret smart koncept. Man kom måske ikke så langt på cyklen, men musikken var god, og træningseffekten var helt fænomenal. Så i mit eget fitnesscenter, eller rettere sagt familiens fitnesscenter, Boditeria i Viby ved Aarhus, der skulle vi selvfølgelig også indrette en spinningafdeling, og dengang der købte vi Swin-cyklerne, fordi det var de mest avancerede på det tidspunkt, og det er som sagt også dem, som bruges nu af Johnny G og hans Mad Dog Athletics. Så
der fik jeg en masse inspiration ved at arbejde med det sådan i praksis, også udvikling af cykelsalen, og selvfølgelig ugentlig undervisning og undervisning på kurser, både i mit eget center og rundt omkring i landet. Der fik jeg skrevet en masse ned om. Så bogens indhold, hvad? Det er lidt omkring baggrunden, altså historien om Johnny G. Så er der også en masse om salen, cyklen, udstyret og cykelteknik. Der er noget omkring de forskellige spinningteknikker, og titlen er selvfølgelig Spinning, Biking og Cycling. Det var fordi spinning var egentlig Johnny G's koncept, og dengang et varemærke. Nu er det så udbredt, så det bruges mange steder. Andre, der primært bruger bodybike-cyklerne, bruger selvfølgelig biking som koncept, og Reebok og Kaiser, som også laver cykler, har så valgt cycling. Så det er det, overskriften egentlig hentyder til. Hvem var involveret i produktionen af den her bog? Ja, modellerne var ikke bare modeller, men de var også rigtig, rigtig gode til at spare omkring spænding, fordi det var alle sammen nogen, der spændede og spændede rigtig meget. 2 diplomtrænere fra Danmarks Trænerskole på Aalborg Sportshøjskole, nemlig Jeanette Krogh Thomsen og Hanne Sadolin Jensen. De 2 stod model til rigtig mange billeder, og det gjorde også elitecykelrytter Henrik Christensen og Ulrik Bjerre Christensen. De var samtidig også behjælpelige med rigtig mange cykeltekniske detaljer, sådan at bogen den virkelig var up to date dengang, og egentlig også stadigvæk på grundteknikkerne. Som nævnt, så er det sådan, at dengang var cyklerne meget basale, og i dag så er der sket det, at cyklerne de er udviklet, blandt andet med faciliteter, så at de kan måle watt og kadence, hvilket man ikke kunne dengang. Der er også kommet specielle systemer, så at man for eksempel kan cykle efter farven, instruktøren kan se, hvor intenst udøverne arbejder ved at kigge ud over salen. Der findes også zoom-tool-systemer, hvor man kan kigge op og så se projiceret på væggen, ved hvor hårdt deltagerne arbejder. Så der er kommet nogle ekstra systemer, som ikke behandles i bogen, men bogen behandler til gengæld så cykelteknikkerne, rigtig mange basiscykelteknikker, som kan bruges i alle former for programmer, med eller uden elektronik, og desuden har bogen nogle spændingprogrammer, som kan bruges på alle typer cykler. Så det er lidt omkring, hvem var med, og hvad bogen indeholder, hvorfor den blev lavet. Sådan en bog, hvad den så blev til, da den blev skrevet færdig, det blev det til en 214-siders bog i A4-format, og formatet har egentlig været sig selv lige fra starten. Så er det sådan, at de senere år er den selvfølgelig også udkommet som e-bog, og begge dele kan både købes og lånes stadigvæk. Selve processen med, hvordan det egentlig foregik, som nævnt, så foregik det rigtig meget ved, at jeg både selv var på kurser i udlandet og hjemme, og at jeg også selv holdt rigtig mange kurser, hvor jeg fik utrolig meget feedback fra deltagerne og erfaring af at se, hvad skal der egentlig til. Fordi at den inspiration, jeg prøvede på at hente i amerikanske bøger, da jeg læste i starten, det var egentlig ok på cykelteknikken, men der manglede mange af de små ting, som viser sig er nødvendige at vide i praksis. Blandt andet noget med skoene og pedalerne, hvordan kommer man ind og ud af cyklen, hvordan skal cyklerne indstilles. Det er selvfølgelig også forskelligt fra cykel til cykel, men grundprincipperne er de samme og følger egentlig modellerne fra almindelig cyklingteori. Så arbejdet foregik egentlig parallelt med, at jeg selv underviste, og det foregik det skrivearbejde igennem sådan en 1-årsperiode, hvor jeg også selv tog næsten alle billederne til bogen. Desuden var jeg så heldig, at Mad Dog Athletics eller Johnny G's firma lånte mig også et par billeder til bogen. Så det var processen, den foregik løbende over cirka et års tid, og til sidst, så var der selvfølgelig kun udgivelsen tilbage, og som med de andre bøger tidligere, vidste jeg igen, fagbøger er et smalt marked, og der var nok ikke så store chancer for at få et stort forlag til at udgive den. Så jeg startede med selv at udgive den på eget forlag, bare Ågård. Og efter en årrække, der gik jeg sammen med Hovedland, som hjalp med den og også andre bøger før og efter. Og de hjalp til, både med indspark til promovering og til markedsføring i øvrigt. Men
efter nogle år, der gik jeg for mig selv igen, fordi sådan som det er med forlag, de er tvunget til at beskæftige sig med rigtig mange bøger, men når man selv har en smal fagbog, så vil man gerne have, at den får den fulde opmærksomhed. Og den her bog, den har haft et rigtig godt publikum og blevet brugt rigtig meget, hvilket jeg selvfølgelig er utrolig glad for. Ikke bare mig selv på kurser, men også andre, der har holdt cyklingkurser. Så derfor så synes jeg, det var vigtigt, at den fik opmærksomhed og blev vist omkring. Så det var lidt både omkring det, der lå bagved og det, der ligger fremme stadigvæk nu. Jeg håber, at du fik lidt at vide omkring bogen, hvis du lyttede med. Og har du spørgsmål, så er du meget, meget velkommen til at stille dem nede i kommentarfeltet. Mange tak, fordi du var med.